lidt meget mørkt. Det ser i hvert fald bedre ud. Det er helt sikkert. Det er ikke rigtig hakket, når den ligner et eller andet. Optager den. Der har været en tornado. Ja, forståeligt. Det er helt fair. Ja. Måske heroppe fra. Skal vi prøve? Er det bedre sådan? Meget bedre, ikke? Nej. Meget værre. Kan du køre den ned, hvis det er? Ja, måske sådan her. Men det er stadig mørkt. Ja, det er så det. Er vi klar, eller hvad? Ja! Vi kan lige bare! Velkommen til YouTube-kanalen. I dag har vi kontra mod Hasle Øster. God kamp. Let's go, kontra. Let's go. Fra start af, kontra! Koncentration! Fokus! Kontra! Den ene er jo, der vil assist. Tjærsen! Træk ind højre nu! Godt, Victor, godt. Ja, tak. Kom igen, Ronny, kom igen! Godt kæmpet! Stærk, Miki! God start derinde, Miki! Dejligt! Kom på, Victor. Ja, lige præcis. Vi kører kun med halvbanepres til at starte med. Vi har en tendens til, at man glemmer, hvornår vi afsætter presset, så nu tænker jeg, nu skal vi bare køre fuldt på. Lige på start, lige meget hvor der er. Rolig, altså, rolig! Ja, som med dig. Ja, Bare spille lidt nærmere. ja, tak. Victor tager! Ja, tak. Godt kamp. Ronny er presset. Få andet med. Vi er der. Kom nu bare. Kom, Stig! Hun mærker, det lykkes! Det lykkes! Kom igen! Udmærket kontra! Vend op, Ravner! Lad bakken modtage! Ja, så støtter vi! Ja, tak. Røller kontra! Dejligt. Godt pres! Kan du se noget her? Victor er der! Til Victor! Til Victor! Prøv lige at stå. Ja, nu er det også. Præcis. Godt. Christian, støt midten. Christian, midten. Til Christian! Længere ned, Karen. Det er vores. Victor er der. Christian, midten. Hey! Victor, godt lov. Hurtigt, Karen! Kom nu! Ja, Vik! Og så brænd, Ronny, Hey! Vicky, træk frem! Der er du her! God lyd, Christian! Hold af dig! Vicky, du ligger der! Bang! Hey! Hårdt! Godt, Vicky. Bare spil, Ronny! Flot! Fortsæt det! Great. Ador! Keeper! Rolig nu. Det går meget godt. Det går meget godt. Jeg har 2 herude. Mere ultimativt, kunne du ikke have sagt. Godt! Støt ham! Bræk! De har sådan 16 forskellige center. Yes, Blidim. Flot! Det er flot, godt Blidim. Kom, Craig, få den! Kom! Rolig. Ja! Kom igen!
På plads! Falde! Kig op! Vi falder! Luk hullet her! Fald! Christian, fald! Ersen, falde! Sami, tilbage! Sami, kom! Ind i presset! Det er ikke bakke nu, det er ikke en bakke nu. Det er, han skal køre op i midten. Sådan, godt, vi er klar! Jeg troede det her God lyd, Karen! noget, man kunne læne sig, og hvis jeg lænede mig sådan der, så var jeg bare ved at falde. Godt, Karen! God kommunikation! Trust issues. Fornuftigt. Lidt noget i de kampe. Det er vigtigt. God bold! Tro på det! Igen. Udmærket. Fint. Ja, den er på bakken. Kom så, Det var en professionel clearing, det der. Det var over stadion. Nej, det er godt, det der. Christian, det er super godt suppleret op i presset. Sami, det er så godt derinde. Det er godt, du var klar med det samme. Træk luft. Har Louis, har. Skub ind! Kom. Kom. Midten, Christian. I er der! Han lige på armen. Godt, Karl. Overstad! Mange bolde mangler I. Hej tilbage. I det mindste kan han finde ud af. I det mindste clear han den ordentligt i den kamp. Jeg har stadig 5 i den der pose. Vi skal videre. Vi skal have flere. Vi kan også sætte den der. Ja, jeg så det engang. Kom igen! Videre! Op på hesten! Fokus på opgaverne! Kom igen! Fokus på opgaverne, gutter! Negativ fokus på fejl. Hvor du er? Jeg skal sende det. Hey, du stiller min kastanje. Hold fast i det gode spil, kontra! Vi klipper det ud. Snak til hinanden! Kom igen! Jeg tror ikke, vi har. Der ligger en lille bitte smule op i det. Jamen, jeg tror rigtigt. Hold jer til plan, lad os spille på rundt! Er der ikke tape? Husk, hvor vi skal stå, når vi skal presse! Vi skal nu for det. Bare hvis der er lidt. Vi kigger på det, kalder vi det. Det er ikke vores. Prøv at tjekke. Vi er altså deres gameplan, ikke? Christian, vi har byttet ud, Daniel. Hold dig lige klar. Jeg bytter det ud, så du kan få lov til at komme ind og få det skiftet. Ja, men fint. Lad være. America's Next Top Model. Er der ikke bud, hvis er der ikke bud til ham, eller sådan noget? Fuck foran. Der er flere mulige tilladelse. Det er America's Next Top Model. Det er på tide, som er det. Det er det. Ja, forkert pres. Baneafstand. Erstatning. Sorry. Rolig. Nu er jeg ved at beskytte kameraet med mit liv. Chris, hvor tape? Jeg har til det, Chris. Vil du ud og gøre det? Daniel. Hvor ligger de? Nej. Togtasset. Flot, Karen! Ja, tak, Tørnord! Stærk taget derinde, Anwar! Til januar! Flot tackling! Chris, hvor tape? Hvor tape? Han gjorde det på rigtig meget til træning.
Der var også en blå. Han kan skifte. Han kan lave grønt på den ene side og blå på den anden. Og shot! Lykke, han kommer overladt nogle gange, han er helt fri. Under der bare, kom om! Bare 23'eren. Præcis, skal jeg få plads. Fokus dernede! Jeg er klar på her, Louis. Fokus dernede! Ikke var bange. Den er farlig med den. Op med! Hey! Kom igen, kom igen! Kom bare, Louis, du har den! Klart du lavet! Louis! Flot, Kød. Kom ud, Bækken! Kom ud! Miklo! Rolig, Miklo! Kom så! Kom så! Den ligger forbi ham! Jeg kigger her folk, der producerer derfra! Hvorfor stoppede han? Jeg ved ikke, kan vi spole tilbage på den der? Ja. Jeg så det ikke. Vi tager den lige pause med dommer. De har lidt feedback. Hvem gjorde det, han er død? Lad være med at råbe ind til dommer. Giver en kugle. Det giver en frugt, ikke? Nej. Han havde hånden der. Men han gjorde det ikke. Ja, han gjorde det ikke. Ja, det skal være godt. Ja, er det en af deres midterforsvar? Nej, stil. Ingenting. Superman, Mikkel! Jeg kan ikke, hvordan Superman? Nej, på hovedet af kameraet. Du er ikke fucket op. Den her. Hey, den her! Giv op! Deroppe, den røg. Men kan han ikke zoome ind på videoen jo? Jeg har slet ikke zoomet ind. Nej, det behøver ikke zoome ind. Nå, det er her, man gør det. Sådan der. Ah, okay. Selvfølgelig er det, jeg lader pause. Skubber vi over! Ja, det der Rashford, der er så løbet. Det er kun 1-0. Han forsvarsspiller langsomt, I guess. Rækkerne så har jeg lagt mig til en tegnelse, så det var kamp med en formbold. Det har jeg faktisk ikke givet ham. Måske bare sætte sat derinde. Sat derinde, meget godt. Ja, fortsæt det. Hold presset! Flot, Hassan! Flot! Det er ikke blod. Nej! Pas på med det der råb. Det er 3 gange så. Kigge på bold. På med det der råberi. Ryk! Ikke at frisætte klar. Flot. Lad Victor tage. Christian! Ryk! Godt lavet. Støtte, Miki. Godt lavet. Ryk! Kom med! Udmærket, Anwar. Det er det rigtige at gøre. Det er også det helt rigtige at gøre. Jeg skal bare mere fart i afleveringen. Flot, se. Godt lavet, Anwar. Forlæng. Må man sige, hjælp ham, mand. Udmærket derovre. Godt kommet igen. Så er det roligt. Ham gør der sender bare kun rigtig godt. Kom så godt til bras. Ja, tak for det. Godt arbejde derinde.
Han vil godt have, vi vil godt i dybden derovre. Vi vil godt forlænge. Snak sammen, løst i 3 mod 2. Sammy, har du set, de sponsorerer dig foran? Bragner. En, der har Bragner på herovre. Den er helt. Så Louis. Ja, fornuftigt. Kom! Der er nummer 3 der. Flot, Blade! Kom igen! Kom igen, han kan ikke nå den. Han kan ikke igen. Godt udmærket! Ja, kom! Kom! Yes, Victor er med. Bold! Ronny, det er stærkt, Ronny! Godt fuldt med! Vi mødte sidst. Vi skal have sådan bag ham. Han er lige på deres rigtige hold. Det var mig, der har sådan et eller andet stiknær. Faktisk man tror. Kan du ikke se det? Nummer 3. Der var noget, der stikker op. Den her side, højre side. Højre side, højre side. Lad os spille lidt af her. Okay, kom herover mod mig! Hele holdet herovre, kom! Det er det, Mikkel siger, så gør vi det! Kom! Klar til at modtage! Første og anden bolden kontra! Kom! Det er dig, Karl. Forlæng, Karl. Victor, det er dig. Ja, okay. Nå, Thomas. Kør! Assist. Ja, assist, hvis vi scorer. Godt, Victor, det er vores. Kom! Ja, bang. Godt, Karl. Ja, tak, Victor. Ja, tak. Ja. Flot. Godt spillet. Godt spillet. Chokke, jeg vil gerne have det. Giv mig den der ligger... Så er det sådan. Har vi pumpe? Har vi pumpe med det mindste? Vi har ikke en pumpe med. Det er vores problem. Mikkel fokuserer på spillet i stedet for alt muligt udenomkring. Vi kan godt gå ud og hente, hvis der. Kan I ikke få en udskift til at gøre det? Fuck. Lad være med at bruge energi på det der kontra. Fokus på opgaverne. Hvad er det, vi vil? Ja, okay. Okay, det er så. Ja, vi falder. Skal det tage lidt nu? Kanter, fald lidt, Kanter. Fald lidt, Kanter. Jeg skal faktisk til tanden ind. Fremskynd lige. Stop, Roddy! Rune, din sexy beast. Flot, dreng. Ej, det er godt. Det er 2 af dem. Hold den! Flot, du er foran kontra. Der kommer. Roddy, kæmpe der. Kom, Sammy. Kom, Sammy. Falde. Skide dumme Egon. Flot, Sammy. Jeg skal søge at dræbe mig. Flot spillet kontra. Bøjne. Christian. Bare ind i feltet, ind i feltet. Hvem bliver også klippet i de to? Jeg ved det ikke. Det er den, der gad at tage spørgsmål. Hvem tager jeg? Altså, lige inde ved siden af har han ikke shop. Og hvad så?
kan godt varetage flere ting. Godt kontra! Nej! Vi skal gå i luften, mand! Vi skal spille på rundt i det her fucking affære! Nu! Godt. Løbbe! Pas stå løbbe! Pas stå den! Pas stå den! Jeg kan ikke tage fire. Du kan ikke stå bag ham! Flot aflevering, Karl. Sindssygt aflevering. Ja, det er stærkt, gutter, det. Er det stærkt? Sindssygt aflevering. Hold kæft, hvor er det godt at se. Godt nok, Kontra. Smukt. I stjerner, du gør det godt derinde. Dejligt. Den er på sin tredje, Karl! Lok ind, mand. Kom nu. Hvis der er en af fiskerne fucking her, Fokus, mand. kom herover! Særger, det tror jeg ikke gør det. Fokus på opgaverne derinde, gutter. Falde. Falde. Forsvarslinje, falde. Arvi! Ryk! Sæt i klar! Der er du gav mig en idé på det. Ja, med kampen i hvert fald. Yes! Spille! Bare falde mig til, så er der bare mål. Ryk, Chris! Ryk! Yes, endnu et point til os i presset. Flot pres, Christian. Flot fuldt med, Renzo, derinde. Kom igen, udmærket, Miki. Det var vigtigt, du vandt den. Du vandt den, Miki. Spille! Bare ikke brugt så. Han sagde det allerede til mig i kampstart. Hvem er det, jeg er herudefra, der kommunikerer til ham? Jeg går med et land for, at der skal snakke noget. Spil igen! Kan du så på, at han er usikker? Videre. Videre, Victor. Det er nu, Victor. Ja, tak, Victor. Næste mand! Rolig. Kom igen. Okay. Vi rokerer lige lidt. Miki ryger en tak ned. Og så kører vi. Hey! Renzo og Christian. Gør 2 sekser. Bare kom ind, Chris! Han er det koldt i kære! Chris, kom ind! Kom stille og roligt! Hey! Færdig, tak! Kom igen. Hvad får du gul så? Jeg hold på bolden. Kom og kig på linjen her. Sammy, jeg vil gerne have dig af. Det værste er, at den kom forbi mig alligevel. Ole, han var. Bono! Han var så ærlig. Han sagde før, at jeg kan ikke gribe en bold. Men det er lige meget, at bare det kunne spille fodbold og boxe. Okay, jeg kan godt boxe. Og så skal jeg... Dommeren virker ikke så glad for os. Han vil ikke have noget... han vil ikke have noget brok. Men også det, var så Ja. det var også det. Det er godt argumenteret for gul kort. Ja, det mærser. Også den der får de der var også sjov, ikke? Jeg synes, det mærsen, der skulle være god. Han er igennem, han skal til at sparke den ind. Ja, sådan i fik. Jamen, han havde friløber, ikke? Jo, Nej, ikke den anden, der var Men hvorfor stopper han spillet? Det er på grund af et eller andet? Nå, det var, jeg tror, Risman, der kom ind efter. Hvordan kan det være en fordel for dem, når det er os, der har bolden? Jamen, de havde lagt en svindling, så fik han det ikke. Okay, Og på så den sagde måde. han, hvorfor. Det virker lidt tyndt stadigvæk. Der var en Den tøm. kan dømmes. Men også den der med Vejre, som fik frispark. Der var Philip tog den. Hey! Hvad laver du? Hey!
Dommer! Han er rolig. Dommeren har set det. Han har set det. Godt. Ja, jeg skal nok bede min hold herom om at se stille. Ja, dommer, jeg siger det til den næste gang. Ja, venner, lad være med at kommunikere til dommeren og komme med skrig og sådan noget. Seriøst, han dømmer på det. Okay? Jamen, han er i sin ret til at gøre det. Så fokus på vores opgaver. Okay, jeg siger det lige igen. Råb ind til banen. Det er kun positivt til vores spillere. Okay? Hakan fik godt. Altså skyldig spiller. Der er ikke en spiller. Jeg ikke sagde, at vi skulle komme med én ting herfra. Det er opmuntring til vores hold. Det er rigtig Han er meget sart med det her. Det er også, at vi ser sammen til fuld. Han sætter os ved ham der dumme kunder. Spille, gutter! Ja, det jeg tror på, at han ikke kan vokse over. Så vil han skal så han er... Det kan godt være, Hakan. Det tror jeg virkelig. For mindre være kompleks her, så skal han derude om weekenden der. Skal lige bare spille? Hey! Spille med børn i Afrika har ingen Hvad er taknemmeligt, det er rigtigt. Så Christian! Ja, fornuftigt! Ja, de spiller med bildæk. Flot, eller billigt. Ja, lige præcis. Det er faktisk godt, det to. Altså, spiller vi ikke godt? Ærligt. Det er lagt noget med, hvor jeg tænker mod Messi, bror. Kan du huske det, Sart? Flot forsvarsspil! Alene! I fødderne! Fornuftigt! Alene, Victor! Hvad lader Victor? Vi kommer ind til. Sådan. Ryk! What the fuck? Sammy! Bravo, Sammy! Bravo! Hvor tager du den? Der bliver meget diskussioner, der vil komme. Ja, hele vejen, helt vi er fejl, Victor, hele vejen! Ja, det er stærkt! Godt, Eduard! Ja. Hold bolden. Nå, Vicky. Flot, Victor. Bare til Halv tilbage. Victor, hvis du vil have den. Han kan ikke. Nu skal kalde på den. Det synes jeg fik kun ærligt. Hakan, hvorfor får du Flot. Du gjorde det med vilje, jo. Kom op, vend op! Ja! Det kunne ikke klare. Ja, det skal en tilskuer pæk kunne ikke. Sarkan is my girl. Target. Altså den vætten har sluppet den spiller den dag, ikke? Vi skal også lade lidt ud, for vi kan ikke kun lære pakistansk. Du bygger skud for en. Jeg sagde, hvordan det er, så mødte to kæmpe spillere rundt. Samtidig vores skole, jo! Det var også ikke godt. Hvor han er meget skud. Type, ikke? Han er ikke nogen hår. Jeg føler gerne, at vi straffer syge. Han skulle ikke lide ham. Prøv at vise, at det er næste andet sted for ham. 3-4 minutter. Og Karen, du kommer ind igen. Ja. Ikke? Og så går vi tilbage til udgangspunktet. Jeg gør ikke noget voldsomt. Jeg tager Tid for skyde, falde lidt, Chris. sådan der, Hakan. Hvis jeg får et rødt, så er det så ikke 10 minutter, og så må jeg komme ind. Hvordan var det så sidst? Eller slutte? Der er der ikke må komme ind igen. Hvad? Jeg kunne huske, at en af os fik rødt, så kom vi ind efter 10 minutter. Hvis alle med reglerne.
vi ser, hvis vi får 2 gule kort og rødt, så ham der får rødt må ikke spille med en anden mod plads. Jeg tror ikke, er det rigtigt? Men så kigger vi, og så var det var ikke rigtigt, så vi fik dommeren til... Så kom der nok fejl der. Så vi er, det er også der scammer os. Der kunne lige have lagt protest, skulle de? Hvor rødt det skulle? Jo, det kunne de. Det er den her TikTok. Ej, der er flyttet på. Det er bare hvis du... Den der, jeg... Marke, hvorfor råber du efter den der? Den der med Asa. Hvor der skal være minimum gul. Det er 2 gule kort, det skal ramme. Det er lige meget. Ja, man rammer ham. Hvor han skrider heroppe. Ja, det kan godt være, men han løber stadig. Ja, lige meget. Det er farligt spil jo. Det er lige meget, han rammer. Nej, det er ikke noget. Nej, du har gutter. Hallo, I skal ikke være så hårde ved hinanden, gutter. Altså, Hakan han passer på sine spillere, I kan ikke forvente andet af... Totalt fra, hvis han rammer Ersen, så... Men det er fordi, han har lige stået og sagt, at Ersen ikke skulle sige de der lyde, og så kommer du til at gøre det bagefter. Det er jo derfor, så han skulle statuere et eksempel. Det er derfor. Altså, jeg er ligeglad med, at jeg fik gul. Jeg var lidt irriteret over, at han får, altså, de kan lov til det der. Ja, det er det jo. Du prøver bare at passe på dine spillere. Der er Victor første gang. Ja, tak! Alene. Kør den! Du er hurtigere! Højre! Se højre! Spil 1-2, mand. Spil 1-2. Skyd! Nej! Udmærket, gutterne! Så du skal ind, mand! Kæft, det var svært at finde herude, mand. Det er så mærkeligt, altså. Ikke engang kom derover, så skulle herover. Det kan min navigation ikke engang. Lige pludselig kom jeg ved sådan en skole. Victor, kig op! Der skal noget skært. Og så mærkeligt. Afvente, Victor, afvente. Så gik jeg over, vi har jo spillet på den store bane før. Så gik jeg derovre, så var der en eller anden mand. Der er gul. Der er gul. Kort. Kom nu videre. Dommeren har dømt. Ja, vi kører 4. Vi kører 4-4. Yes. Ja, din trøje. Ja. Okay, vi skubber op igen. Miki, 6'er, 2-8'er. Ja, lidt, men gik ind i mål. Jeg prøver at trække mig. Hvad der kan ske? Prøv, man. Du spiller fucking godt derinde, mand. Hvorfor skal du få gul kort? Jeg ved ikke, jeg prøver at trække mig, mand. Vi vil have dig på banen, det er det, du er bedst. Du er ikke god herude. Det er også fordi ham, der skubber mig, så taler han til mig. Jeg står ikke over, jeg kunne lige så godt skubbe ham tilbage. Gik han ikke op efter halsen? Jo, her omkring. Men jeg lod det være, sådan så han kunne få gul kort. Ja, udmærket! Udmærket kontra! Det er bare ærgerligt, at vi skal spille 20 minutter i undertal. Ikke? I første halvleg. Heldigvis, de andre de er allerede trætte, fordi vi har så meget possession. Selv når vi er i undertal. Ja. Jamen, dommer, jeg skal ikke snakke til ham. Nej, man skal bare lade ham helt være. Ja. Sat. 2 minutter, Blady. 2 minutter. Nej, vil du øve mig? Kom, Rejsvand. Ud, Philip! Ud, vi kører! Meget sådan firkantet. Ikke den der. Jeg tager Rane. Det er fint nok, Jeppe. Kom her. Hvor tager kick-tavlen? Godt, Victor. Jeg tager, gutter. Flot! Jo, men han skal bare lige have en gang til. Det er De har sko nummer 2 på banen. Må man ikke? Ja. Må man ikke det? Hvad så din her? Tosset. Victor, rolig!
Vi har 2 numre uddannelse, så det er jo, vi har selv spiller der. Altså på banen? Og vi har januar vigtigt. Så noget mindre vigtigt. Hvis jeg skal give guldkortet, så er det nummer 2. Tilbage! Craig, tilbage! Ja. Dommer, vi vil gerne bytte næste gang! Serkan اسمه يقدر سعد سعد Hvilken må være? Hvilken må være? Blerim lige det sidste, Blerim! Godt tak, Ronny! Han er der! Godt lavet! Tryk! Tryk! Jeg skal airpasse, mand. Prøv lige at se det der 1-2-3 spil. Kom igen, Hassan. Hvorfor er de der trip på dommeren, mand? De må godt sagt til dommeren. Fordi vi pakker. Ja, den. Godt, Anders! Rolig. Det er det, jeg gjorde helt. Jeg kan ikke stoppe Ersan, jeg skal bare lige... Den kommer med kage til Ronny. Nej. Jeg har kørt. Han er der også. God lyd, Ronny. Flot. يلا شباب hvis jeg kommer tilbage så betyder det død. Hvorfor er de faktisk Tesla, eller? Nej, hvad? Hvorfor er de faktisk Tesla, så? What the fuck, hvad er det for noget musik? Hvad er det for noget musik? Ja, du ved. Det er okay, jeg skal nok tage godt af den. Hvad er det, Watson? Eine Wasser! Ryk, ryk, Chris. Flot aflevering. Kom igen. Det er fint, Hassan. Hassan, det er fint. Godt spillet, Hassan. Godt lavet. Dommer, vi vil gerne bytte, dommer. Hvor mye handsker med? Handsker. Fuck det der handsker. Ja, Blerim, kom. Kom med. Gå ind og helt sjovt. Blerim, ikke dig, Rashford. Det er godt. Jeg var ikke på lidt, Rashford. Det er en syg første halvleg, bræt det, mand. Herligt. Hvad? I fucking spiller dem ud af banen, kommer frem til chancer, selvom I er undertal, mand. Det er bare nogle for overafleveringer, mand. Ja. Jeg tror, vi skal give den til dem. Fair play. Miki, mand. Miki! Det der til dommeren for. Miki! Du er ikke 10 år gammel, bro. Rolig, Miki. Det skal ikke være så hård ved dem, Miki. Kun I spiller. Han lavede den der til ham, da han gav ham gult. Jeg sagde til ham, så var han laver en Fortnite-dans eller det andet. Det er min første klasse, hvor jeg lærer hende. De gør det der, ærligt. De gør det sådan der. Jeg har lige lært lidt, man. Han er lige åndret ved den der emote. Ja, 2. Falde lidt. Falde. Han dæmmer den ikke. Godt lavet, Anwar! Godt lavet, Edward! Jeg er ikke engang blevet ramt på anklen. Det er bare da jeg blev skubbet. Jeg kunne bare høre. Kan det være rundt, eller hvordan? Ja, det var bare lige det der, og jeg ikke lige kunne løbe lidt, da jeg skulle lige ud over det. Drikker du om? Ja, jeg kunne bare skubbe mig, så kunne jeg bare høre. Alene. Alene. Du vil gerne spille, så vil man lave de der fucking tacklinger igen, man. Jeg har aldrig set nogen dække bolden med at gå ind i en tofods. Hvad er det, hun får fuld mål? Ja, det er sådan her. Det mindste, han kan, så er det guld igen. Hvad det hedder... Tiden går godt.
Nej, skal vi byde Christian og Daniel? Jeg tror, Christian er begyndt at blive træt. Ja. Eller bare sindssygt bold. Hvad det hedder? Nej, Kører med i pausen. Pause lidt. Der er ikke nogen, der kommer ind i pausen. Okay. Der er pause. Han kender sine ting. Kom du med, så ligger han Svanen stå derinde. Vanvittigt. Jeg dømmer den her kamp 3 ud af 10. Dårlige faciliteter på banen. Ja, efter på et tidspunkt. Ingen bænke. Der er ikke nogen, der kommer til kamp. Der er ikke noget hjørneflag. I så fald, så siger jeg 2 ud af 10, faktisk. Altså, det var, ja, jeg tager hjem ved 6. Men altså, vi er også sociale på holdet, du ved. Ja, selvfølgelig. Jeg skal nok spille. Bare roligt. Skal vi lave insider trading? Hvad lavet? Ja, tak. Du laver en artikel omkring, hvad rigtig poppen. Det er så farligt, det der! Så han var til... Hvem var det, der lavede den aflevering? Han var til Donald Trump-rally. Victor! Hvor han sagde, if you're not voting, we'll lose this election. Ja. Og så sagde han, my prediction in the future. Kom igen! Varm op! Rolig, der er ikke nogen, der varmer op. Vi skal ikke ind. Censoring og alt sådan noget, ikke? Det synes jeg ikke... Du skal ned igen om lidt nu. Så nå, Stig! Nå, du bare så... Victor med! Giv mig! Ja, han er med! Victor er løbet! Kom til Victor! Jeg er med! Til Victor! Selvom han tager løbet. Ja, det var os, gutter! Det var os! De forstår ikke gameplanen overhovedet, mand. De spiller lige efter gameplanen, det er smukt. Ja, rolig. Det er godt. Hvorfor er det krøl nu? Hvad? Jeg skal skyde. Gul kort, lige om lidt. Jeg tror gul kort er klar nu. Hvad så, Sammy? Er det først det bedste, der må komme ind over? Nej, det burde være mindst. Ind og luk i midten, Victor. Kom ind på din plads. Kom ind, Victor. Aldrig. Put him Hvad er det, Victor? Put him instead of view. Ja, view. Det der, hvor du sætter den op i... Nå, ja, det er rigtigt. Hvor lang tid på kort? Det tror jeg ikke, Rik. Vi plejer nogle gange at få lov til bare at komme ind eller sådan. Ja, vi spiller jo i modsat side. Hvis man lige venter til, at angrebet er færdigt. Ja, nu burde det. Ja, så tag over. Yes, rolig, Hassan. Alene, Hassan. Sådan. Videre. Kom videre. Fokus. Der er et eller andet, der stikker bare. Flot. Flot, Christian. Du er ikke. Fedt. Det er okay. Vi må godt gøre det en gang imellem. Kom så, Sammy. Det er okay. Vi er fuldt tal nu, gutterne. Sidste 2 minutter af halvlejen. Kom ind i presset. Altså, han er færdig og right foot så. Det var os, Victor. Flot. Afsted, Craig. Ikke spil. Rolig, Sammy. Rolig. Du har en gul, mand. Godt. Det var det, der lavede det forskel der. Det er Hassan. Det er
Chris, er der? Godt over, der svart! Til Victor! Til Victor! Hold bolden i gang! Til Victor! Bevæg bolden, bevæg bolden. Bevæg bolden. Bare kald på den. Han er helt fri. Jeg kan ikke spille til ham. Nej, det er rigtigt nok, for hvis han spillede ham der, så Jamen, så trækker Miki tilbage. Op, løb bolden. Ja, det er nu. Kom igen! Det er okay! Det er okay! Vi må godt gøre det en gang imellem! Det er okay! Kom igen! Kom igen! Hold fokus på udgangspunktet! Nej, flyv med den. Hele vejen, Victor! Victor! ser på det bare ud. Gør vi? Dommer, til hovedet! Hovedskaden, mand! Ja, men man kan jo ikke se det, slap af. Jeg skal sige trækkeren til, før han ser den. Han har set det. Hey, lad være med at snakke med dommeren. Lad være at snakke med dommeren. Bare opmuntre os, giv os motivation. Ikke andet, ikke skide andet. Jeg rammer ham ikke med min alder. Jeg rammer ham slet ikke. Det var forsigtigt, Victor, brug for hjælp! Skal du? Hent en vand til ham. Victor, skal du ud? Ja, rolig! Rolig nu, venner. Tag det roligt. Så Victor Neumann, Sebrik, har fået skade. Han rejser sig igen. Det er fint, det er fint. Jeg så det i corona. Jeg var den eneste, der så det, fordi jeg kiggede efter det. Du så det kun, fordi jeg sagde det til dig. Jamen, toppen. Så. Kommer, må vi gerne bytte med det samme? En sort kriger. Værsgo. Okay, start. 9/11 var med vilje. Du rammer hovedet ned i gulvet. Du har ikke fritspark til mig. Det er godt indlæg. Vi mistede 17 af vores bedste folk den dag. Det var færdigt. Fortsæt. Flot, start. Tid. Flot. En vej, start. Flyv. Kom igen. Kom igen, Sand. Med hjem igen. Ersan, du bliver nødt til at tage højre bakke, Ersan. Godt løb. Godt også! Flot. Kom igen. Udmærket på det bytte med Ersan. Kom ned og stå, træk vejret. Godt løb derfra. Super. Ersan, dejligt hold team spirit der. Gå ned og lukker. Dejligt. Han starter også med en sprint 80 meter. Han er ikke engang varmet op, mand. Forsvar fald! Afvis! Hvad siger tiden, dommer? Ja, okay. Perfekt. Hvad betyder det? Snart hvad være? Er det 5 minutter, eller er det... 40 sekunder og 20 minutter. Ja, der får det! Kom igen! Kom igen! Tak, Miki! Balle, Miki! Balle! Balle, Miki! Balle, så balle! Kom op! Træk det sammen! Vi spiller kontra! Udmærket kontra!
Jeg skal købe dem 2 gule kort, måske 3. Kom over og få noget vand, gutter. Hakan, de stille. Lad mig lade det der Hakan, du bliver rød. Lad være, jeg kommer forbi for 20 minutter. Nej, han gjorde det igen. Ja, men han har forstået det nu. Ellers så går han hjem lige om lidt med et rødt kort. Så kan han ikke engang se kampen. Så er det fodbold. En sort spiller. Sådan er det sgu, mand. Spiller med 2 angriber. Please, har vi en pumpe? To angriber i sidebeskyld. Har vi en pumpe med? Det er 2 spillere. Det er flade bolde, vi spiller med ham. Vi kan ikke lægge en afdeling. Men nu så rykke forsvarsklubben med. Ellers står jeg alene med 2 personer. Har vi pumpe? Nej, det er dødt. Vi spiller kun over i forsvaret. Vi er nødt til at være Det gør de overmand en side. Ja, og det er kun over i forsvaret. En til over. Lad os spille den bold til over. Hej, jeg er sjov. Har I fået noget blandt, gutter? Ja, jeg lærer det. Kom nu, hey! Okay, gutter. Hey, okay. Slet ikke finde på. Så meget. Kom nu. Der er en hel halvleg. Vi er travlt her, ikke? I spiller så flot fodbold. I er så overlegne i possession-spillet. Det er de første 10 minutter, der vil de gerne lægge et hårdt pres på os. Efter de 10 minutter, de er flade, man. De er stadig flade. Hvis vi holder os til vores koncept, så går der ikke mere end 10 minutter. Så de vinder vores mål. Vi skal bare holde os til konceptet nu, og vi skal være positive og hjælpe hinanden. Der hvor vi lige skal skrue lidt op, på nu, det er lige kommunikationen med hinanden. Det der med lige at få sagt, hey, ryg, eller lige at fat, eller højre eller venstre. De der små kommunikationsting, okay? Det skal vi lige have bygget på, fordi at det kommer til at gøre, at vi bliver endnu mere farligere. Vi spiller undertal i 20 minutter i første halvleg. Vi spiller stadig bedre end det. Men det kommer på her. Det betyder, jeg ved godt, I har alle mulige ting, og så nu vil jeg bare gerne have, at vi fokuserer på opgaverne og på det, hvad det vi gør godt. Lad os holde fast i det. Alt det, der ikke fungerer godt, fuck det. Lad os fokus på det positive. Lad os kommunikere positivt til hinanden derinde, gutter. Det er det, der hjælper. Det er det, jeg har sagt til bænken herude. Ja, er sandt. Ikke sagt dumt. Ikke nogen sagt for mig. Jeg skal ikke have nogen dumme så hvis vi snakker, så snakker vi med hinanden og kommunikerer positivt. Fokus. Det er det ekstra fokuspunkt, vi lægger på nu. Og prøv at høre. Der går ikke mere end 10 minutter i den her kamp. Så eksploderer vi. Det er flade, mand. 10 minutter, venner. Tag noget vand. Vi kan også skulle sige hurtigt. Hey, imod træerne. Udfordrer. Han er fucking lort. For langsomt. Det var da dejligt positivt. Kom nu, mand. Det var dejligt positivt, Mikkel, mand. Det er det eneste positive, du har sagt i Ja, dag. se, gå bare sæt dig på den. Jeg hjælper dit hold med det. Er vi enige om, at alt andet er positivt? Jeg har sagt godt nok. Det er fordi, han er ansvarlig. Jeg kan ikke høre det. Jeg håber ikke. Han skiller kun ud. Hans aflevering er sådan her til mig. Jeg ser ikke noget. Kom nu, Karl. Gør det godt, gutterne. Gå ind og fortsæt det. Så har jeg ikke spillet bare ikke helt. Jo, du har. Du har det. Din første aflevering. Og hvor der siger hej. Lad bare med at fokusere på Hvis du står højt, så får du at lave eller midt imellem. Mikkel, jeg styrer det. Ronny styrer forsvarslinjen. Okay, prøv at høre. Der var lige en vigtig ting. Mikkel, det var en vigtig ting på her. Philip, han følger nogle gange. Hey, kontra, lad os sige møde. Tag med Michael Christian. Kom, dreng. Du er slet fuck, Ronny bare sætter det hele vejen. For David. Jeg nåede ikke at få snakket med dig. Hvordan synes du, det ser ud? Nej, det der, det lever nu op. Ellers så kommer du ikke til at se kampen. Så let er det. Victor. Var jeg når det går over spillerne, ikke? Ja. Fodboldmæssigt. Victor. Efter de første 10 minutter, så er det meget bedre. Men vi forsøger. Reister. Ja. Og så, når de så finder de der huller bag forsvar, fordi de står højt, og de er langsomme. Yes. Så hvis vi kan udnytte det med en god aflevering, så er vi at få så mange chancer spillere. Ja. Og lad mærke til afleveringerne kommer fra midtbanen af. Det kommer ikke fra forsvaret. Præcis, de får dem derop, og så vinder de.
ikke, hvorfor jeg kunne sparke der. Jeg kan ikke altid få, hvad man ønsker sig. Han går foran, han har været på en hel første halvleg. Det er jo fordi, du har ham overlegen, så begynder han på de der ting. Det er det mest dommer, der skal bare gå ind op i passen. Ja, ikke? Godt. Og hvad er nej, jeg gør det bare. Jeg gør det her for, så får jeg også mål. Hvad? Hvis du føler dig helt usynlig, du får den ikke bare til lidt med indad. Fordi når vi sidder og skyder, så er der frit på midten, okay? Så stem ud på kanten, så går det med indad. Okay, fokus på opgaverne kontra! Det er video til din far. Gør ham stolt. God lyd! Fortsæt det! Dejlig, Ronny! Ja, tak, Philip. Godt op, Philip! Philip, skub op! Udsiden! Christian! Christian, tag ned, der er hul! Godt, Philip. Afsted! Kom. Ja, til kolder, Philip! 10 meter foran! Hey! Ret fint, dommer! Philip, er du okay? Philip, er du okay? Hey, kontra! Nu skal vi stoppe med at brokke os! Det lignede, at han skulle tage kortet frem, og så tog han det ikke alligevel. Vi er positive! Og han bedte os totalt meget. Vi kan godt gøre det gode humør på derinde! Philip, slap op! Godt arbejdet, Philip. Giv mig lige 5 minutter. Ja, du får lige 5 minutter på banen, så kan nok skifte. Vent lige, skifter ikke med det samme. Hold lige, Philip. Dan skal lige varme op, mand. Jeg tager ikke til det samme så. Nej. Det er en ting. Dan, bare varme op. Kæft, mand. I kan mere end det, tror jeg. Jeg gider ikke det der fucking skifte ud hele tiden. Heike er ikke blød. Ja, jeg er udmærket, Renzo! Udmærket, der kommer afslutning på! Han ramte til... Lige hold lidt, Philip. Ikke, vi skal lige have Dan ordentligt varmt. Og hvis du har brug for hjælp, så kald en ned. Kan det? Kom ind! Hey, Philip! Kom ned imellem! Hvem har bestemt, vi skal hvem har bestemt, vi skal dække højt? Det ved jeg ikke, jeg har hørt det ikke. Fornuftigt, dejligt roligt, dejligt køligt, Philip. Okay, fint. For hver kamp. For alle sæsoner. Ja. Det jeg tror godt, det var i mit bedste. Der har han lagt det op. Fint. Kom nu. Kom nu! Kom igen! Så jeg må få alle semi-chancer. Det var ligesom at se Fellaini, dengang Fellaini spillede i Everton. Og så stadig noget mål. Det var snuble over, så lige ret ind af hovedet. Ja, kom herover mod mig, falde lidt. For at være klar, baby. Falde, kom over mod mig, falde. Falde. Kom nu gutterne, falde. Det er der sagt, falde. Jeg tror ikke, de forstod falde. Kom nu! Det ligger helt holdet.
Okay, Philip. Okay. Han sparkede altså bare ned, jo. Se lige situationen an. Karen, godt du hørte efter. Ja, jeg skal lige... Ja. Jeg kan bare høre det baggården. Miki, hey, gutter, første! Ja, hele forsvarslinjen står på midterlinjen, mand. Det er en fejl. Det skal du ikke have fat i. Skår lige 5 sekunder. Nå, falde. Damn. Det er fint. Spark. Falle Philip, falle Philip. Falle Philip, hele vejen. Hele vejen. Hej, skat. Godt, Rashan! Godt tilbageløb. Godt tilbageløb, Rashan! Ja, det kunne det skal bjerge på. Hvad snakker vi? Vi har lige bjerg Everest derovre. Der er en siger, den er klar. Okay, fint. Hold da klar, den. Hvem tænker du? Den er faktisk det er vel helst ikke lave op på midtbanen, det fungerer meget godt. Det er nogen, hvor Ronny... Skal vi lige spørge dig? Inden spilleren den plads, eller også spilleren ikke. Dano, hvad det hedder, når du kommer ind, så kommer du ind i stedet for... Det er sådan en bak, det der, mand. Det er bjerg. Det er danske bjerg. Ja. Du kan ski ned af det. Vester! Ja! Tonen virker! Ja! Jeg står og styrer det. Kom herover. Kom herover. Stå her. Stå her. Tag den. Det var offside, dommer. Du tager den ikke i 3. eller 4. Det gør du ikke. Når der lige er kø eller noget. Du holder sådan her. Og du holder stille og skal lige Makedonien er der også. Fokus på opgaverne igen, gutter! En eller anden familie, han får lige 1.500 meter op i bjerget, så snart der. Det var godt nu. sidste år. Kom ind i presset med det samme, Sanni. Han skyldte den ene, ikke? Skyldte målet. Det var sådan en... Altså sådan en 30-40 år gammel bus. Og buschaufføren, han var plus 100 år. Han var helt skøn. Men de kører fucking godt i bjerget. Ja, det er det, mand. Første time, jeg var totalt nervøs. Bagefter, så var vi sådan, det var ikke nok, fordi de tager meget stille på. Men de kører hurtigt, men de tager situation. Har I set ham der? Jeg tror ikke bjergene. De fyrer den rundt. Godt lukket! Også dem, der bare kan finde sådan en bus på sådan en lille plads. Og hvis de går ud over, så er det bare noget bjerget. Jeg falder på den hver gang, jeg er her. Kameraet har fanget dig. Pædofil! Ja. Så er det... Så kører vi med... Ja, Aslan kører her. Sart kører på kanten af feltet. Resten af mand. Sammy har forstånden. Sammen, så det kun er dig, der er med i videoen. Det kan jeg ikke. Jeg er begyndt at lægge hele kampen op. Godt lavet! Salam alaikum. Lige den der. 5 minutter fra det. Den er ikke sjov. Så skal jeg lave sådan et lille klip, jeg ikke kan finde. Sådan en lang video. Jeg ved det på YouTube. Jeg bliver slet ikke betalt for det der. Godt, Sammy! Afsted, mand! Afsted, mand! Sæt ham!
se nu Ømer, bror. Stol på den. Ja tak! Kom igen, Ømer! Kom så, Kontri, før! Vicky! Stol på den! Tilbage! Start og Rensland bliver tilbage! Ja, og Ømer mellem... Ja, det er fint. Der er Ømer mellem forsvar og mellem forsvarfeltet. Okay, Christian tager den, så bare kom i feltet. Kom så, Philip! God lyd derinde, godt arbejde. Kom nu! Hvad siger du med, Holly? Okay, kom på pladserne. Philip Svalle. Vicky, ned og stå, og så kan I trække af. Vi er klar. Skal vi løbe på de andre folk? Næste gang. Ja. Svalle, er du klar? Ja. Næste gang, Philip. Hold nu Vester! Nej. Tilbage! Hvad var det? Nu var jeg lige. Ja. Flot, Rashvan, sæt dig tilbage nu! Dommer! Ej, det er crazy skud. Vil du have mig til lidt mere på? Kontra, vi skifter! Godt spillet, Philip! Du er på plan med Renslands skud derovre. Arbejde, Philip! Der er en, der kommer med! Der er en, der med! Ja, vi har også skiftet. Vi har også gjort det klart. Kom igen! Der er ikke noget, der ved det! Det er jo også det med ikke at være målmand. Man ved ikke, hvor målet er placeret ordentligt. Kast lidt væk! Men det fik Jørgen gør. Der var ikke Jørgen skuddet langt over målet. Ja, kast den så bare. For den udretter af nogen. Ja, okay. Lige til siden. Ikke gå foran. Og det irriterer mig, at den her er så skæv. Den til retten, hva'? Prøv jeg står på den bakke. Nej, dommer, det Jeg har rettet den flere gange. Dommer, kom nu. Er det rødt? Til os? Ja. Ja. Vi har haft 3 gule til den kamp. Vi kører ned igen! Vicky, sammen klar! Og så 2 sekser, Rensland og Christian, 2 sekser! Jeg skal nok gå ind og få en gul for dig, hvor. Okay, lidt en begynder bare mig. Ja. Jeg skulle ringe til dem, mand. På de gad ikke rigtig. Rød, de kan ikke holde på en bold heroppe. Rød, de mister den igen. Nej, lad mig lige gå med op. Lad mig lige gå med oppe. Ja, det er også sikkert, du skal. Du skal lige ud, ikke? Jeg tænkte så bare, du vil ikke holde bolden deroppe med. Kom igen, bror. Kom igen. Du skal ind og være anden angriber, når du kommer ind. Så kører vi ikke med... Så kører vi med 2 sekser, og så kører vi 4-4-2. Men hvad det hedder, hvor at Sammy kører dybt, og du kører ham, der falder. Gør det der? Ja, så det... Jeg bliver nødt til at takke jer. Det er godt, du gjorde det. Nej, det der, jeg kan acceptere gule kort for holdet. Det kan jeg acceptere. Føles jeg ikke nu her. Men når du kommer ind, så får du kommunikeret med Sammy, at det er ham, der fungerer mere som spids, og det er dig, der går ned i banen.
Ja. Ja. Hvad laver du, Alex? Ja, det er også det, der skal ske. Frisk. Bledim. Han er 3 minutter Bledim. Det er meget dårligt. Deres angriber færre nok, ham nummer 10 er der god. Jeg okay hurtigt. Ja, angriberne. Kom med! Forsvaret er ikke god. Så gør det alene. Vi har haft mange chancer. Hvor lader du hen? Kom herover. Hjælp ham! Hjælp ham! Kom herover, jeg er træt af det. Kom med mig. Det er okay, det er okay. Afvend det på bare. Kom nu, mand! Lad os gå råben for alle sammen. Forryk! Den kan få den der. Kom nu! Stik dig! Slip den! Godt spillet, Daniel! Det er dig, Daniel, det er dig! Nej, kom igen, Daniello! Kom tilbage på plads! God holdning! Gå der, Daniel! Sådan, Godt kan du også. Sådan der, fint. God stemme. På et vandskasse. Ja, det er fint. Bledim er også ved at være klar. Kommer vi bytter næste gang? Han er taget. Det er helt Hvis jeg havde den chance, så havde Hvis du er ved at vinde. Daniel, yes! Du er ikke... Kom det kan. Ja, fornuftig hold i bolden. Ja! Kom med løb! Dommer, vi vil gerne bytte! Dommer! Vi vil gerne bære med en udskiftning, dommer! Dommer! Tak skal du have. Han går ud der, og han kommer ind her. Hvem er bare? Vi er klar igen. Det er klar til at modtage. Ja, han kan bedømme også, hvilken klub han er fan af. Han er faktisk sin største hater. Emad, kan vi få et interview? Emad, Sports Media herovre. Og det er ikke en første gang. Det er mange gange. Emad, vil vi gerne have et interview? Jeg tror ikke, Godt, Karl! Godt, forsigtigt. Hvor lang tid er det til det gule? Hakan. Hvor lang tid til det gule? 3 minutter. Jeg overgår ikke råbe efter ham mere. Hvor var det ikke få lov til det? Tør hvad? Nå, okay. Nå. Vil vejen, Sammy.
Okay, kom igen, der er dømt. Bag ham. Vi har bare dommer. Dommer, vi har bare. Ej, vi kan godt vinde den her. Det har kun gjort det svært ved her med at have 30 minutter i undertal. Men vi vinder den her kamp. Så bare fejl med modstanderens mål. Kom igen, fortsæt at hjælpe. Okay, fint der. Jeg vil sikkert sloppy. En sloppy er udløbet. Ja, hvad skulle jeg her? Jeg kigger her. Ja. Kom med de kardioler. Hallo, så den ikke. Hey, hvordan var målet? Jeg fik lov til at kigge. Fucking, det er noget af det sygeste mål, jeg har set det der. Jo, slap af sige mål, altså. Hvem var det? Okay. Dommer! Lad mig lige spille forsvar her. Dommer! Ja. Dommer! Hvor lang tid til det gule? Christian, Ronny kommer ind. Nej, den får ikke det. Jeg håber ikke, det vil stå indenfor. Jeg vil stå sådan her, så jeg tror, jeg kan stå vejen. Butterfly. Vores system er så Åh nej, det står fast. Ronny, 2 minutter. Gør klar. Eller vi har Det burde den også efter. Ronny i presset. Nej, han kan bare ikke stå der mere. Det går ikke ondt mere. Her kan du også redde ind. Nej, jeg sidst. Han har ikke styringen. Modstanderen har taget den. Der er kun en, der må tage den. Har du gjort det? What? Nå, har du gjort det, så kampen er færdig, eller? Rahul. Vi løber, vi græder ikke. Ja, vi græder hunden. Lad mig løbe. Hold da. Det er godt, det er Nej. Den er hårdt. God det. Dommeren dømmer rigtigt. Kom igen videre. Kom igen. Fortsæt det. Dejligt, Sami. Hvor er du varm, dommer? Karen, vi kører 4-4-2. Hjælp ham! Opbakning midtbane! Godt, Daniel! Hvad det hedder? Philip. Jeg tænker, at hvad det hedder, at vi skal have dig på venstre bakke. Så Så var jeg ruller. Jeg lavede 4. Så var du halvt. Eller no, vi sad. Så vi får lidt mere bredde. I got drive on this. Det er det, du brænder. Så skal der nogle overvejelser i forhold til Victor snart. Med en opbakning. ja, en ja. Gå! Endnu. Godt, Noah! Kør! Kom igen! Godt over. Rød! Kom igen, Ronny. Godt arbejde, Ronny. Flot. Roligt. Godt arbejde derinde. Ja, kom på plads.
Syge aflevering. Ham den nummer 10, der har lavet det. Kig per form, den har fået løs. Han er Vesterben, han er Vesterben! Bare over. Nummer 10 går til den. God lyd, Christian! Bravo! Bravo, Ronny! Lige det, jeg vil have dig til. Jeg må ikke se helt. Hvad skete der der? Dommerne er ret fanden nok. Halvt om halvt, ikke? Hvor meget vi skal være sejt. Flot spil, mand! Godt arbejde! Kom! Falde lidt, Ronny! Falde lidt blidt ind! Ja, vi er klar! Nej, han er simpelthen ikke kommet ind i kampen. Det er faktisk ikke Christian, der skal være lukke. Ja. Og så tænkte jeg bare at fortsætte til dig. Ja, lige for normalt, så ikke det var længere tid. Så med Ronny og Sammy. Ja. Der er sgu mange ud på os nu. Ja, det tænker jeg, at det bliver... Så den lavt, mand. Ja! Kom nu! Send ham ud! Gå ud! Okay, lad være med at huske det. Hey, kom væk fra kameraet. Jeg har også tid på rødt kort også. Vent, det tæller så over 4,5. Hey, kom væk fra kameraet. Har I lige kørt dobbelt? Filmer. Ja, 2 røde. Ja. Er der 2 rødt kort? 2 røde. 2 rødt kort? Spil med hovedet, gutter. Så smider ham til. Hvad skal Så! Ja, var det ikke ham CV, der havde fået et kort? Jo, jeg tror, det var ham. Kan du zoome? Så zoomer så meget, jeg kan. Sata. Vi filmer. Nej, det er ikke Sata, der tager. Fuck, hold up, nu helt. Lad os lige få scoret først. Jeg går ind og tager den. Kom med støvlerne. Ja. Du tog stadig bolden, så du kunne sunde med. Ja. Det er ren refleks. Lando er jo ikke helt derovre, mand. Det må du ikke. Var det ham der lige Point for den der, og så var der en anden, der fik gul, og så... Men han var gul og det var holder faktisk. Det kan da godt forstå, han har udlagt i hele tiden. Har du så godt min assist, ikke? Den der Ja, på 2 røde kort. Nej, det var faktisk for træet af. Det tror jeg. Der var en, der fik for brok. Ja, sgu da. Der er en, der går væk der nu, ikke? Ja. Og så er det i hvert fald... Nej, så er det nummer 22 også. Han er også gået ud. Så det er egentlig dem, der snakker. Ja, det ligger også. Så lige de brokker sig. Ja. Det er mere brugt ikke. Sammy tager. Han tager. Han skal jo fylde her plads efter ham ud. Han lige måler. Giv den til ham. Ej, ham gå ind. Hvad? Jeg tager min trøje. Jeg går i... Lad mig lige tage straffe. Det går fint. Jeg kigger ikke. Okay, jeg kigger ikke. Okay, Karl. Karl, gå væk fra kameraet. Jeg kan ikke se. Karl, gå væk. Kamera. Hvorfor er du gået ud? Karl, det er hurtigt. Du skal være klar igen. Hvor er vandet? Hvis du ikke har smagt hårdt nok ud. Ja, tak. Så er skud. Karl, hvad laver du? Okay, kontra! Okay, vi har stadig fokus på opgaverne! Kontra! Pik, vi har stadig fokus på opgaverne! Det er kameraet, det her. Stadig fokus på opgaverne! Mikkel, du er 2. Du kunne mindst gå bag mål eller noget, ikke?
Altid for mørkt, man kan ikke se. Victor holdt også det varmt. Victor, er det hele kampen, der kommer op? Ja, på min anden kanal. Det ligger jeg har trykket, du skal Stripeboy have trykket. Parker bussen, drenge. Parker bussen. Jeg skal nok styre resten, Victor. Victor, jeg styrer resten. Tak, Rød. Det må de have. Jeg går 9 spillere. Ja, der var 2 af dem, der har fået rød. En for Brock og en for straffe. Ja, men han der havde Brock, han havde noget guld på. Ja, okay. Hvad? Hold Albert! Alene! Mener! Tilbud, du sidder også sådan noget. Få nogle stationer på! Find chancen større! Godt lagt. Godt lagt. Fint. Kom færdig! Godt lavet, Dan! Oh my god! Oh my god! Godt lavet! Ui! Det er rigtigt! Prøv at høre, gutterne! Vi skal spille chancerne større nu! Hey, gutter! Prøv at høre! Vi afslutter kun, når vi er inde i feltet nu! Har du ikke taget tilbage i kampen? Får vi spillet ind i feltet! Hakan, har du ikke taget tilbage i kampen? Det var et sekund. Hvor langt tager det tilbage, Hakan? Hakan. Hakan var lagt tilbage. Roligt. Hakan, hvor langt tager det tilbage, Hakan? Der er spillet 78 og 12 minutter. 12 minutter? Kommer jeg ind i 12 minutter? Plus ekstra tid på grund af det der råd der. Ja, det gør vi ekstra tid også. I'm sorry. Det er mindre, vi får et mål mere. Jeg har taget en fandur nu med. Larry, hvor er godt, der skal arbejde i nu. Du kommer ind. Har du købt billet? Du har styr på, hvordan presset skal lægges fint deroppe. Jeg vil have Mimon med, men han gider ikke sidde. Nej, jeg vil have lang tid. Men der var ikke nogen, så gik jeg bare lige ind og kiggede random. Så var der bare 2. Skal I begge to ind og sætte mig? Så vil jeg også deltage til... Ja, det er faktisk vildt. Det skal man tage en udøvning. Dommer, vi vil gerne spille! Det er bare... Det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Yes! Må vi godt bytte? Jeg kan bedre lide loungen. Det er også der, jeg bedst kan. Pausen går ind og får noget æde. Gratis bajer. Ja. Det kunne ikke være bedre. Jeg har kun været på... Laudrup Lounge. Vi har snakket om sæsonkort til Laudrup Lounge. Derovre at spise, og så tage sæsonkort til Susyd. Så gå over at spise, og så lige tage på Susyd lidt. Og så i pausen lige gå ind og få nogle bajer. Ja, dommer! Start, kom en tur! Start! Start igen! Daniel! Start igen! Højre bak! Med rent buffet. Det bliver det med drikkevarer, ikke? Det er cirka en 400 kroner. Jeg går ikke hjem. Godt så. Jeg går på med bolleri. Hvad så, Philip? Philip! Skru for mig. Det er typisk han der. Der er kort. Okay, vi bliver nødt til at gøre noget andet nu. Ja. Ja, Ronny, gå ned og tage midterforsvar.
Han er lige kommet på toppen. Der er ikke noget at gøre, jo. Ja, du bliver en god budkasse, mand. Ja. True. Arkan, er det 5 gule? budkassen. Ja, jeg synes, den er Ronny. Budkasse. Han er på vej ud i banen. Vi er overtal. Ikke? Altså, Ronny Sink. men selvfølgelig er den hård. Altså, den er hård. Altså, normalt skal den bare give frispark. Ronny Sink. Står begge op i duel, jeg rammer hans fod. Miki, dumt gult kort. Det er Der er bøde. Vi hopper op i duel. Jeg rammer hans fod. Kan du Ronny fod? Han skal lave mange mål, så de Hvad er det, der går i gang? United-kamp har gået. Har du fået Ronny fod? De allerede scoret. Sammy, de sidste 2 minutter. Jeg var sidste mand. Sidste 2 minutter. Der er nogen, der kommer vi op. Lad os give den lige gas. Ja, det er bare ligeglad. Det er ligesom når man er ude at shoppe, når man først har lagt kortet på en gang, så er det varmt. Så er det som om, der er sådan noget, du ved, når der kommer hul på skylden, så skruer du det der. Kom, Danny! Ind i vejen, Danny! Ja, sådan er der. Spil nu 1-2 med hinanden. Kom igen. Nå. Der er ikke noget. Ej, hvor er det tyndt, mand! Hvor er det tyndt! På plads! Vi starter! Det kommer lige fra start! Hold gas! Så lad det så! Spil nu. Spil ham. Hold træmme op! Philip, kom med det! Kald på den, Philip! Kald på den, jo! Kom igen. Hvor meget skal du have for at stå her? Jeg er i gang med at lave 3 ting på samtidig, ikke? Jeg ser den her. Ej, tiden, dreng! Spil bold! Hold bolden i gang! Lige sådan her kamp. Hold bolden i gang! Lige efter den! Der er kort. Er vi enige om, der også står foran? Det skal være frispark til os, det der. Ja, jeg ved det godt. Jeg er klar. Dem der, Men det kommer de her, der givet 2 røde, der skal det må man ikke, jo. Han har dømt godt det. Possession! Så 3 foran den lange bane. Man kan ikke spille begge det snart. Han kan ikke spille, han er stadig fordel. Jamen, han er stadig fordel. Hej! Det går, at vi er en mand foran. Kun med 1 mål foran, de bliver ved med at spille smart nu, vores hold. Er du så synes, jeg fik så sig til dem, hvad det er, de skal gøre. De forstår det ikke. Når man siger, de skal spille bolden, bliv ved med at sige det til dem. Spil. Bare bliv ved med at sige det. Possession! Hvordan så til luk midten, Ronny? Næste gang, Philip. Du er Victor. Så må du sørge for, at jeg husker, at det er dig, der er Victor. Lav den der telekinesis. Jeg kniver Paula det. Der er offside der. Hvad? Der er ikke offside. Jeg sværger, der er ikke offside. Dommer næste gang! Ronny! Vi har det for Ronny. Jeg har mit skud for Ronny. Tag ved spil. Dommer næste gang vil vi gerne bytte! Kom, Bladim! Der var ikke. Hvordan kan der være offside der? Ned, kom ned! Jeg kan selv se det. Hvad er der, Philip? Han tager løbet! Jeg kæmper råb højt. Godt, Philip. Kommer der også rødt der eller hvad nu? What? Kom nu, Rej!
Den der dommer, ikke? Hvor har han taget kurset henne? Og hvor meget har han betalt for det? Hvem? Hvad? Philip? Hvorfor? Prøv at skære med, ikke? Det var lige... Du skal ind. Jeg kommer aldrig ind. Hvor langt du var god? Okay. Kom igen. Hvordan er det der direkte rødt også? Det forstår jeg ikke. Jeg kunne forstå, hvis han var sidste mand. Og det var en målchance. Det bliver en venstre bakke i stedet for. Dommer, jeg vil gerne bytte, dommer! Der er ingenting der. Kom igen så. Nej, umuligt at tage for gud igennem. Det er mig. Dami! Vi skal se det på replay, for det giver ikke mening. Jeg får gud til at igen. Fordi han tænker, han har lige fået gud, han kommer ind igen. Råb, dommer! Dommer! Bare. Gå og giv. Dommer! Men det er Danny. Vi klapper lige Sami. Kontra! Victor går på venstre bak! Victor, vis din Victor. Det er med dumme og gule kort. Jeg har altså oddset på... Han har oddset på over... 8,5. Vi skal kæmpe den. Vi kører fuld defensiv nu. De var nødt til at fucking bare lukke sig af. ledelsen af Godt arbejde. for at sætte den Ærgerligt, du ikke har fået den sidste. Jeg tør ikke sige, om der er offside eller ej. Ja. Nej, jeg tror. Jeg drikker at være fuldt på rødt kort. Jeg kan gøre noget, han løber ind i mig. Ja, fuck det. Hvad får du rødt kort? Hvad siger han til dig, hvad gjorde du? Han sagde ikke, du var sidste mand. Jeg gik godt med sidste mand. Han løber ind i mig jo. Der er ikke noget for dig. Han løber om dig. Han løber ind i mig. Han løber mig. De dobbelt rundt af Jylland på fod. Han fucker mig. Han fucker med alt. Han er fucking mærkelig. Han må ikke prøve at være lige. Du skal lade mig give 2 røde kort. Han løber til forsiden med fordel. Han løber til fordel i mig, mand. Kom nu, Ejnor! Han sparker over alligevel, men bare kom. Der er kat, der hedder Misser! Der er en kat, der hedder Misser! Kom nu, kontra! Hvor er min kat hedder? Der hedder Misser. Dommer, hvor lang tid er du tilbage? Må jeg komme ind? Ikke ved at komme ind. Fucking bullshit. Okay, må jeg komme ind? Gul! Og hvad med det gule? Ja. Jeg skal få på forsvarsvej! Hey, ikke på langt frem, altså! Du var optaget af det. Jeg så det ikke, jeg ved det ikke. Der stod 4 personer. Ercan ikke der rødt. Ercan! Eller Philip. På en frispark til rødt kort. Jeg kunne bare se der, han trækte op af lommen, tænker jeg. Nej. Nu kører jeg defensiv i mig, det er derfor. Hey, der går! Hej, så skifter jeg tøj. Rocky mand. Jeg tager den anden. Miau. Bang! Jamen, jeg kommer ikke ind igen. Der er kun en bag dig! Der er kun 8! Hey! Luk med det! Hey! Hey! Forsvar! Hey! Wymasza! Będę ten. Wymasza. Prøv at Ersan, vi skal bare op i fucking frimærket nu og hjerneflaget. Okay, gutter, forsvar for alt i verden, og så hører den mission hjerneflag. Til nu, gutter! Kom så, til nu! Ja, hvor min det der pizza? Jeg solgte den på eBay. Jeg skal til Ørsted, mand. Jeg skal til Ørsted. Ja, tak den! Duel var! Okay, er I klar til at juble, når vi vinder lige om lidt? Kunne du op og stå med jer, mand? Ja! Fucking stå med jer. Hafla! Ja, vi har der rummerlys og alt muligt med. Jo, jeg er ikke fra Vestegn. Jo. Du er ikke fra Vestegn? Jo, jeg er fra Landsby. Aldrig. Nu er rummerlysene. Nu er rummerlysene. Jo, jeg har glemt at strømpe ind i bilen. Helt lyd. Den kaster vi imod det. Nej. Lav det er for tyndt! Snak om venstre. Videre, kom Dan! 10 minutter tilbage.
Tid! Er færdig? Så ikke 3-3, der står 3-2. Fløj nu den kamp bag, mand. Ja. Det skal ikke noget at have et mål. Hvis du får et mål, så klipper på sig. Hvorfor holder altså på Nej, så kommer der rødt igen. Altså, det er klogt rødt. Det er klogt rødt. Nej, hvad sker der, mand? Dommer! Ja, der kunne du røde med mere. Han var bare for meget tid. Jo, jeg sværger, vi skal spise ret på grund af den der podcast. Nej, for hånden. Jeg vidste, at folk ville lade den gå. Den der podcast, den bliver sindssyg. Nej, men det er ikke godt. Nå, vent. Hvis I skruer, er det mafton. Ja. Alle kører defensiv! Alle er defensiv! Nej, det er ikke godt. Det er en intern skruer, bror. Ja, dejligt, Christian! Stærk dig i det! Jeg har glemt strømper med. Hvis de scorer nu, ikke, Karen? Ærlig og flækker. Kom, nu er det bare klar, Mikko! Der er sgu da ikke stået der. Ja. Der er strømper. Du mener jobcenter? Bare ikke score nu. Bare langt over. Karen, kig væk. Jeg troede, det var sådan helt hård. Karen! Det er 53 minutter, og den skal gå ind. Karen, kig væk. Jeg lukker ikke noget mål. De spiller den til 10 gange. Sparker han ind. Karen, luk ved målet! Nej, gør det. Og så fløjt den, dommer. Væk med den. Fløjt, mand! Kom nu, tid, dommer! Hvad laver han? Ja, han faker. Jo, han har tilføjet mere tid på grund af røde kort. Ja, det er dig, der givet kort. Vent! Vi skal lige have Ersan op! Kom kun Ersan op! Træk ind af, bror. Vi har brug for det på midten. Det er ind mere centralt. Det var sjovt, jeg havde den der tak. Var det ikke en god idé? Det var en måde med råbt tak. Karen, hvor er det midt om? Valverde. Kom Ersan! Den der, ja. Vent, Rezo! Dem, der ikke har fået kort, de skal bare modtage kort nu. Åh, du er offside! Så er du! Vi kan få Victor! Vi har dem! Ja, tak! Halala! Fuck, I ser 4, men jeg skulle tro, vi har vundet finalen. Mumini Madsen. Alex, jeg skulle tro, vi vandt finalen. Det var Mumini mand. Det er ligesom et 8-mandshold, vi har vundet mod. Ja. Slås, kom! Kom, Romerlisten. Er kameraet slukket? Nej. Han klipper det ikke ud, det ved du godt, ikke? Det er hele kampen. Lano 2407 på Instagram. Der er interview efter. Han hedder Lano et eller andet, underskål et eller andet. Det er min kød. Kører ikke 5 eller sådan noget. Karen fik gul, så fik han rødt. Vicky fik Gænger skal kort. Hakan! Kufur, det er min fætter, så skruet det dumt rødt. Ja, fordi det skruer ikke. Det er det, jeg sagde til Jeg er lige glad, han skal... Det skal være dumt. Jeg har ikke glemt, hvordan det føles. Godt kæmpet, lad! Hakan! Jeg skal have kamp! Kom du ud. Jeg fik stop over det. Lad os synge en gang. Hvordan er det? Han så ikke bånd, jeg så det. Skal du ikke tage kameraet ind? Kan jeg se til mig? Skal du bånd hjem sådan her? Kom. Hey gutter, lad os lige samle!
dækket det overhovedet under? Vi tog den. Vi tog den. Nej, det er sådan hårdblæst, det er sådan tog den. Det var helt dumme. Var der snip ind i muren? Vi dækkede den 2 gange, eller? Der var det sådan, vi sagde. Hvad dækker muren? Vi løb ind i muren, vi tog den. Men hvordan kan Sammy være